I denne video skal vi arbejde med kædesammenspil. Kædesammenspil er en musikpædagogisk metode, som hjælper alle til at kunne deltage i sammenspillet på lige vilkår. Lad os prøve at starte med at se på det arrangement, som er udgangspunkt for kædesammenspillet. Som I kan se er det et meget simpelt arrangement, og det fylder kun én side. I kædesammenspil er der kun meget få roller, der er defineret på forhånd. Den ene af rollerne er sang. I det her tilfælde kan to sanger eksempelvis varetage melodien i verset, hvor den ene synger den første linje, og den næste synger den næste linje. Der er ligeledes heller ikke noget kompliceret flerstemmig kor i denne her type arrangementer. Kun svarkor, som man kan se i det her tilfælde. Liden synger We found love in a hopeless place, og svarkoret er så hopeless place. De sidste instrumenter udover sangerne, der har nogle definerede roller, er trommeslageren og bassisten. Trommeslageren spiller en simpel trommerytme, og bassisten spiller nogle bastoner, som svarer til nummerets almindelige bas. De resterende roller er som regel ikke noget man forbereder på forhånd, men noget man skaber i nuet, når man er i situationen. Det er det man kalder for kæder. Kæderne kan være en samling af elever, der spiller på det samme instrument, eller på forskellige instrumenter, som man kan se i de her forskellige kædegrupper. Kæderne de laves ud fra rytmer, og hvis der er nogle toner, f.eks. fra en guitar eller et keyboard, så skabes de ud for en pentatonskala. Pentaton betyder femtonig, og i det her tilfælde, der er det altså D-dur, fordi vi befinder os i D-dur eller H-mål. I dur, der er det altså D, E, Fis, A, H, altså første, anden, tredje, femte, sjette trin. Hvis det er mol, ja, så er det de samme toner. Det er altså bare i H, mol, H, D, E, Fis, A. Lad os prøve at kigge lidt nærmere på, hvordan man laver de her kæder. I bogen, der hedder Sammenspilsbogen Spil i Kæder, er der en grundig forklaring af, hvordan man skaber de her kæder. Lad os prøve at kigge lidt nærmere på det. Øverst der har vi altså melodien We Found Love in a Hopeless Place, som er defineret for arrangementet. Og nederst der har vi bassen og trommerne, som ligeledes er defineret i arrangementet. I midten her er der nogle eksempler på, hvad man kunne finde på at lave som kæde. Så man kan se så består sådan en kæde af nogle kædeled. Første, anden, tredje og fjerde. Det kunne også bare være tre personer, så ville der bare være tre kædeled. Her der kan man se, Sammenspil i kæder kan vi alle lide. Det er altså noget hjælpetekst, som der står og skal hjælpe eleverne til at finde ud af, hvornår de skal spille og hvad de skal spille. Kæderne kan være enten bare ren percussion, det kan være blandet, altså et melodiinstrument i det her tilfælde en guitar og øh, noget percussion, eller også noget ren melodi, som kunne være keyboard eller rene guitarkæder. I det her tilfælde er der to keyboardkæder når vi ser lidt nærmere på de helt konkrete kæder, altså bare et par stykker af dem, så kan man sige, at denne her den består altså af klaves først, k-klokke, tamburin og så sådan en agogo. Og rytmen siger altså, sammenspil i kæder, kan vi alle lide. Sammenspil i kæder, kan vi alle lide. Og det vil sige, at så kan man fortælle til den person, som der Spiller Klaves, at du skal spille på samme spil, osv. osv. I det her tilfælde har vi altså to guitarer, Klaves og så en tamburin. Hør nu på min guitar, den kan lide Rihanna, og så kan de dele ud på den her måde. Hernede der har vi en ren keyboard-figur. N nu skal vi spille lidt på keyboard og el -guitar. Og Det vil sige, at så har man en tekst, der hjælper til hvor er det henne, man skal spille. Men kan gør det, at man skriver teksten på nogle klistermærker på keyboardet, og så kan man hjælpe keyboardspilleren endnu mere til at finde ud af, hvor de skal spille. I det følgende eksempel, der vil I kunne høre de forskellige roller og de forskellige kædeled, altså uden hjælpeteksten, men hvordan det lyder, når det bliver spillet, og hvordan det til sammen lyder sammen med sangen bassen og trommerne Lad os prøve at vende blikket lidt og se på, hvordan man kan i gang sætte sammenspillet i sådan nogle kæder her. Som i de andre metoder, jeg har beskrevet, så er et af fokus, det er, at eleverne ikke skal stå og vente og kede sig, mens der er nogen, der bliver instrueret i, hvad de skal spille eller synge. Derfor stiller vi dem op i en rundkreds, uden instrumenterne i første omgang. Vi laver så nogle forskellige øvelser. Det kan være det, jeg kalder for PPT-øvelser, altså pulsperiode og tonalitet. Eller det kan også være, at de synger bassen og klapper trommerne. Den ene halvdel altså til bassen, den anden halvdel til trommerne. Så har vi sat gang i nogle aktiviteter, som er sjove for dem at lave, og så kan vi stille og roligt gå i gang med at lave nogle kæder eller sætte folk i gang med at spille på de instrumenter, der er defineret i arrangementet. I det her tilfælde har vores musikleder besluttet sig for at instruere en af kæderne først. Det er en ren keyboardkæde. Instruktøren fortæller hvordan hjælpeteksten er eller siger den højt, og keyboardspillerne, de repeterer teksten, og derefter bliver der vist, hvor de skal spille. Vores musikleder bevæger sig så videre til den næste gruppe og skal instruere den. Der er ikke nogen bestemt rækkefølge, hvor det her skal gøres. Det kunne også have været sangen, der blev instuderet, eller trommerne og bassen. Det er sådan set fuldstændig lige meget. De andre er jo aktiveret, som man kan se, med at lave nogle PPT-øvelser, eller synge en basgang, eller klappe en trommerytme. I det her tilfælde er det altså en blandet gruppe. Der er noget guitar, noget percussion og et keyboard. Og igen vil vores instruktør fortælle, eller synge, eller rappe en tekst, som hjælper eleverne til at finde ud af, hvornår de skal spille. Og når de så kan den, og bliver ved med at sige den, så bliver de instrueret i, hvor de skal spille. Så er turen kommet til trummer og bas. Det bliver instrueret på præcis samme måde. Det kan være meget godt at flytte lidt rundt på eleverne, sådan så de føler, at de kan høre hinanden. Så de hele tiden står i en rundkreds, hvor de er tæt på hinanden. Så efterhånden, som nye kæder bliver sat i gang, så kan kredsen inde i midten blive mindre og mindre, så folk de kan høre hinanden. Det kan jo være, at man skulle lave et call response klap, som kører rundt i gruppen, eller et call response rap, en historiefortælling. Og det skal jeg nok fortælle meget mere om i det afsnit, som der handler om øvelser i PPT og aktivering. For at skabe lidt dynamik og lidt forskellighed i indstuderingsmetoderne, så kan man eventuelt gøre det, at når man skal indstudere sangen, at man beder alle om at synge med. I det her tilfælde er det kun bassen, som fortsætter og skaber et harmonisk fundament til det, der bliver sunget, og så indstuderer sangen Call Response, altså lederen, synger en linje, og alle svarer og hjælper sangerne på den måde med, hvor de skal synge. I første omgang kan det måske være rart for sangerne, at de ikke skal synge mikrofonen, men bare synger a cappella, mens de bliver støttet af alle de andre i rummet. Man indstuderer selvfølgelig bare en lille smule af gangen, og selvfølgelig bare et formel af gangen, og sørger for, at alle har styr på det i første omgang, inden man går videre. Musiklederen laver call response, f.eks. den første linje, så responderer alle sangerne, den næste linje, og så responderer alle og så fremdeles. Det kan også godt være, at man deler de forskellige linjer i verset ud på de forskellige sanger, sådan så der ikke kun er én sanger, der skal synge verset. Vi er meget interesserede i, at så mange som muligt bliver aktiveret i de forskellige roller, så hurtigt som muligt. Når man så er færdig med verset, så kan man jo gå videre til omkvædet. Og i det her omkvæd, der er der altså to, som der synger omkvædet, og en, der synger noget svarkor. Det kunne også være omvendt. Det er sådan set fuldstændig lige meget. Når man er færdig med at indstudere alle grupperne og sang og trommer og bas, så er det sådan set bare at lave noget sammenspil, hvor man kan lave nogle breaks. Man kan give instruktion til, hvornår man skifter fra vers til omkvæd, man kan mute nogle af grupperne, så der er nogen, der måske står frem solo. Det er rigtig, rigtig dejligt at blive set i sådan en samspilsituation. Og det er også sjovt at høre de forskellige kæder helt alene. Eller for eksempel sangen helt alene, mens alle knipser. Eller bassen helt alene, mens alle klapper trommerytmen. Det kan man gøre fuldstændig som man vil. Men husk at lave forskellighed i lydbilledet. Det her det er jo meget simpel musik, som kører i ring hele tiden. Og derfor skal vi hele tiden tænke på, at vi skal ændre lidt på tingene med breaks og muting og så, så fremdeles. Når man kigger rundt på de forskellige grupper, så kan det godt være, at der er en af de kædegrupper, der ser ud som om de er ved at dø af træthed. Og det er sådan set meget normalt, at man bliver træt af at stå og spille den samme lille bitte figur. Og så kan man gøre det, at man laver et internt byt. Det vil sige, at så firen den sidste i gruppen, hopper op og bliver nummer et og så nummer 1 til nummer 2 osv., osv., som det er vist her. Det, der er rigtig vigtigt, det er, at de holder fast i deres hjælpetekst, og at de hele tiden er opmærksomme på, at de hjælper den, der overtager den rolle, man lige har haft. Det her det var altså en video om kædesammenspil. Har du nogle spørgsmål til det, er du meget velkommen til at skrive til mig, så kan jeg prøve at uddybe nogle af forklaringerne, så du får et godt og sjovt samspidsforløb med din klasse. Metoden er også beskrevet i den her bog, der hedder Sammenspidsbogen Spil i kæder. Den har jeg skrevet sammen med Sara Stein, Jonas Ville, Jente Øler, Camilla Ulriksen og Johanne Poulsen. I bogen er der også nogle videoer, eller nogle links til nogle videoer, der viser, hvordan vi arbejder med den her metode, både med grundskoleklasser og med gymnasieklasser. Udover at der er de her instruktioner, så er der også 18 arrangementer i kæde arrangement. Og de samme arrangementer er også lavet i lige tit rollark som er lidt mere kompliceret. Og i 1-2-3 rotation, som er den her koppe til learning metode, som også beskrives i nogle af de her videoer. Mit navn er Mads Pasberg. Jeg er studielektor i musik og musikpædagogik på Institut for Kunst og Kultur på Københavns Universitet. Jeg håber I får rigtig meget glæde med sammenspil i kæder. God fornøjelse.